Velkommen til dette webinar, hvor vi skal kigge lidt nærmere på, hvordan man håndterer bilagsflow i Unikonta og inklusiv vores bilagsgodkendelse. Så det er jo meget aktuelt lige for tiden, må man sige, at de fleste virksomheder lige pludselig skal til at sætte sig ind i, hvordan er det, vi får de her bilag opbevaret elektronisk inde i systemet, i stedet for at have dem i mapper. Fordi at det bliver jo de nye regler, at det bliver et krav, at man skal det. Så det er jo et godt tidspunkt at begynde at kigge på det, også her i forbindelse med et nyt regnskabsår for mange, at man så gerne vil starte op på det. Men planen er, at vi gennemgår både, hvordan man lige opsætter det her bilagsgodkendelse, og jeg viser jer, hvordan man får bilag ind i systemet, og hvordan man så håndterer de her bilag, altså hvordan bogfører man dem, og kan man vedhæfte dem på forskellige ting osv. I den boldgade der. Så det er de emner, vi lige skal igennem i dag. Og hvis der skulle være nogen af jer, der har spørgsmål undervejs, så er I velkommen til at skrive dem i chatten. Så skal jeg nok prøve at samle sammen og besvare spørgsmål. Jeg gør det ikke sådan lige måske løbende, og det er simpelthen hensyn til kvaliteten på vores optagelse, at det er nogle gange rarere, at vi har dem i slutningen. Så hvis I har spørgsmål, så skriv dem ned i chatten, og så tager vi dem til sidst. Godt. Der er en enkelt, der skriver, at der ikke er lyd igennem. Jeg tænker, det må være hos dig, at du ikke har lyden slået til, fordi at der er i hvert fald flere andre, der har skrevet, at lyden går fint igennem. Så det kan være, at du har muted din mikrofon eller et eller andet på din PC. Godt. Det første, jeg vil vise jer, det er, hvordan man opsætter selve bilagsgodkendelsen. Det vil sige, hvis man ønsker, at de bilag, der skal opbevares elektronisk inde i systemet, at de også skal godkendes elektronisk. Så har man mulighed for i Unikonta at opsætte sådan et godkendelsesflow. Det er ikke et krav at bruge godkendelsesflowet. Så hvis man er i en lille virksomhed, hvor der kun arbejder bogholderen og chefen for eksempel, jamen, så er det måske ikke så nødvendigt, at bilagene bliver godkendt, fordi at det måske er chefen, der selv sender bilagene ind, og så giver det ikke rigtig mening, at han også skal godkende dem. Fordi det har han implicit gjort ved at sende dem til bogholderen. Så det er altså valgfrit at bruge den her godkendelsesproces. Men hvis man ønsker at bruge den, så det første sted, man skal hen, det er ned i vores firma-modul. Så man går herned i venstre hjørne og vælger firma, og så går man ind under det, der hedder vedligeholdelse, og så vælger man det, der hedder e-mailopsætning. Og grunden til, at man skal ind i e-mailopsætningen, det er fordi, at når man vil have bilag godkendt, så kan der blive sendt en mail ud til dem, der skal godkende de her bilag. Og der skal systemet selvfølgelig vide, jamen hvem er det, der skal være afsenderen af de her mail, og hvilken mailserver osv. skal bruges. Så derfor så skal man først og fremmest herind og lave en e-mailopsætning, hvis man ønsker at bruge den her mailafsendelse af sine bilag. Og inden under e-mailopsætning, der siger man tilføj, hvis ikke der er et punkt herinde i forvejen. Nu har jeg på forhånd lavet en, så jeg siger lige rediger, så I kan se min opsætning herinde. Og det eneste, jeg har gjort, det er, at jeg har udfyldt et nummer og et navn, og I kan se, at hos mig har jeg bare kaldt den SMTP. Det er ikke vigtigt, hvad I kalder den i nummer og navn, der skal bare stå noget de to steder. Så der finder I selv på, om I vil kalde det standardopsætning eller SMTP, eller hvad I vil. Det er helt op til jer. Der skal bare stå noget i de her to felter. Så skal man lige ned og have åbnet for den her lille boks, der hedder SMTP Host, fordi her skal I sætte jeres e-mail opsætning ind, og det vil sige, at I skal vide, jamen, hvad hedder jeres mailserver, hvorfor en port arbejder I med, og hvad er jeres e-mailadresse og jeres password. Og når først man har tastet passwordet og fået det tjekket, så fjerner systemet passwordet, så det ikke er synligt. Så jeg har altså haft tastet password, og det ligger også inde bagved, det er bare usynligt her. Og hvis det er, I tænker, jamen jeg aner ikke, hvad der skal stå her, så kan man lige gå op i den her, der hedder Wizard, og så sige, jamen hvad er det for en mailserver, jeg bruger? Er det Office 365, er det noget UC, eller er det noget Gmail? Så kan man vælge at køre den her lille guide igennem, som så præudfylder nogle af tingene. Nu vil jeg ikke ændre på det, fordi jeg jo allerede har tastet ind, at jeg bruger Office 365 her.
Hvis I ikke ved, om hvorfor en mailserver og sådan noget I har, jamen så må I jo tage fat i dem, der står for jeres mail, og få dem til at hjælpe jer med at give jer de her oplysninger her. Når først man så har udfyldt de her informationer, så skal man op og kontrollere, at opsætningen er rigtig. Så man skal lige trykke på den her knap, og så taste en e-mailadresse ind og trykke OK. Fordi så tjekker systemet, at der er hul igennem. Altså kan den sende en mail afsted via de her informationer. Der kan være nogle sikkerhedsopsætninger osv. over på ens mailserver, der lige skal justeres, hvis ikke man har tilladt, at andre systemer kan sende på vegne af ens mailserver. Men når man har sat det her op og sagt gem til, at ens e-mailopsætning så er på plads, så for også at sige, at den her opsætning skal bruges til godkendelsesmailene, så skal man stille sig på den her e-mailopsætning, og så gå op i den knap her, der hedder godkendelsesopsætning. Og herinde, der skal man vælge den mailopsætning, man så har lavet. Og I kan jo huske her, jeg havde kaldt min for SMTP, og derfor så er det jo det, jeg kan vælge hernede. Så igen, ligegyldigt om I har kaldt den noget andet, det vigtigste er bare, at I peger på det, I nu har kaldt den hernede i den her boks her, og så trykket OK. For så ved systemet, at den skal bruge den her mailserver til at afsende de her godkendelsesmail. Man kan godt i Unikonta generelt lade være med at sætte SMTP op, fordi så er det ligesom vores mailserver, der bliver brugt til at sende fakturamails osv. Det kan man på alle mulige andre dokumenter, kontoudtog og fakturer osv. Men godkendelsesmails, de kræver, at man har en egen SMTP. Og det er simpelthen fordi, vi har erfaret, at hvis ikke man bruger sin egen mailserver, så vil for mange af de her godkendelsesmail, de vil havne i spam hos den, der modtager den. Og det vil sige, at du vil ikke se, at de skal godkende dem, og så går hele det her godkendelsesflow jo lidt ligesom fløjten, hvis det er, at man ikke ligesom kan få lov at se de her mails, og de ligger i en rigtig indbakke, i stedet for nede i uønsket post osv. Så det er altså et krav for, at man kan bruge vores godkendelse. Når først man så har lavet den her e-mail-opsætning og knyttet den sammen med godkendelsesopsætningen der, så er det næste punkt, man skal igennem, det er, at man skal ned i sit medarbejderkartotek og oprette medarbejdere. Og det er jo igen fordi, at når der skal sendes mails ud til godkendelse med fysiske bilag i, så skal systemet jo vide, hvilke mailadresser. Altså, så hvis man har en kollega, der hedder Peter, jamen hvad er Peters mailadresse, sådan at vi kan sende de her godkendelsesmails til vedkommende. Så inde i firmamodulet, hvor vi allerede er, der skal vi altså også herned og finde det, der hedder medarbejdere. Man kan også åbne medarbejderkartoteket via projektmodulet, så det er lige meget om I åbner den det ene eller det andet sted fra. Det er det samme kartotek, der bare kan åbnes 2 steder fra. Men inde på den enkelte medarbejder, der skal man lave nogle opsætninger også. Og man tilføjer selvfølgelig bare nye medarbejdere ved hjælp af tilføje-knappen. Men igen, jeg har allerede på forhånd oprettet medarbejderen, så jeg siger bare lige redigere for at gennemgå de felter, der er relevante i forbindelse med godkendelsen. Og selvfølgelig er det relevant at sætte en mailadresse ind, fordi det er den mailadresse, de her godkendelsesmails vil blive sendt til. Så der skal selvfølgelig være en e-mailadresse tastet ind her. Herudover, der skal der være herover i det her lille felt, vi har herover, der hedder send e-mail til bilagsgodkendelse. Jamen ønsker vi, at der skal sendes mails ud til Gitte i det her tilfælde, når hun skal være godkenderen, jamen så skal vi sætte et flueben hernede i det her felt, ellers bliver der ikke sendt nogen mails afsted. Så kan man også på den enkelte medarbejder sætte automatiske godkendere op. Vi har nemlig 2 felter heroppe i toppen, en der hedder godkender og en der hedder godkender 2. Og det er fordi på alle vores poster, der kan man sætte 2 godkendere på. Så det er ikke et hierarki, men man kan sige, at det både er Jens og Peter, der for eksempel skal godkende de bilag, jeg sender ind til systemet. Så hvis det var tilfældet, at der er 2 personer, der skal godkende de bilag, jeg indsender, jamen så skal jeg altså herind og så vælge heroppe, jamen Jens er godkender 1, og PP er godkender 2. Det eneste, det har af betydning, de 2 godkenderfelter her, det er blot, at hvis jeg sender bilag ind til systemet, altså det vil sige, hvis jeg har en mail og sender bilag ind, og I lærer senere, hvordan vi får bilagene ind i systemet, jamen så kan systemet jo se, at det her bilag er kommet fra mig, og så kan den så selv udfylde, hvem skal godkende de her poster, sådan at den, der sidder og håndterer bilagene, ikke selv skal sidde og sige, det er Peter, der skal godkende den her, og Jens, der skal godkende den her.
Men igen, det er ikke et krav, at de her 2 felter de er udfyldt, så jeg kan sagtens fjerne dem og så sige, at det er bogholderen, der helt og alene tager stilling til, når bilagene kommer ind, hvem der skal godkende det, og om det overhovedet skal sendes til godkendelse. For det kan jo være, at man har nogle regler i firmaet om, at det kun er bilag over et vist beløb, man sender til godkendelse eller noget lignende. Men muligheden er her altså for, at man sætter de her godkender på. Og nu kan jeg bare lige lade JJ stå her som den ene godkender, så vi kan se funktionen. Vi har også mulighed for, når vi står herinde på medarbejderen, at lave en tilknytning mellem vores Unikonta-login og den enkelte medarbejder. Hvis det er, at man ønsker, at den, der skal godkende bilagene, skal kunne gøre det inde i Unikonta, i stedet for kun via en mail ude i ens mailbox, så kræver det, at vi også har det her login-ID koblet på. Og jeg kan sagtens lige gå herind og så sige, jamen når jeg logger på Unikonta, så gør jeg det med det her brugernavn her. Så derfor så kobler jeg lige min Unikonta brugernavn sammen med min medarbejder her, som hedder GL. Og så kan jeg blot sige gem til det her. Alle de andre felter, vi har herinde, har sådan set ikke noget med de her elektroniske bilag at gøre. Så de er ikke så relevante lige i det her øje med. Så jeg siger gem her, og har jo nu de her informationer på. Og I kan se, at jeg har faktisk lavet lidt samme opsætning på en af mine andre medarbejdere, Jens Jensen. Der har jeg også puttet min mailadresse på, men I kan se, at der er det en anden bruger, jeg har koblet på. Og grunden til, at jeg har det, det er fordi, jeg så lige om lidt vil vise jer også, når vi skal prøve at sende bilagene ind, hvordan er det, man så kan godkende de her bilag, hvordan ser det ud. Og der har jeg så lige 2 brugere, så jeg kan vise jer 2 forskellige måder at gøre det på. Men er der 4 medarbejdere, der skal godkende bilag, så skal man altså ind på alle de her 4 medarbejdere og sikre sig, at man har mailadresse og flueben og så videre udfyldt herinde. Når vi så har gjort det, så er der en sidste ting, vi kan sætte op i forbindelse med godkendelse. Det er stadigvæk nede i firmamodulet. Den her gang skal vi bare ind i firmaoplysninger. Fordi inde i firmaoplysninger, der har vi et felt herovre i højre side, der hedder send påmindelse om godkendelse. Det man skal forestille sig, det er, at når vi nu begynder at sende mails ud til dem, der skal godkende med de her forskellige bilag, der skal godkendes, så vil der formentlig være nogle af dem, der lige smutter i svinget. Forstået på den måde, at så får de slettet en mail, uden at have fået godkendt bilaget, eller den ryger måske så langt ned i deres mailbox, at de lige glemmer at se den, eller et eller andet. Og der kan man altså herover definere, at man på bestemte ugedage gerne vil have systemet til automatisk at danne en mail, der ligesom lister de bilag, de tidligere har fået til godkendelse, men endnu ikke er godkendt. Så hvis jeg for eksempel definerede her, at jamen om fredagen for eksempel, der vil jeg gerne have, at systemet danner sådan en mail, fordi jeg ved, at bogholderen hun kommer om mandagen og sidder og skal bogføre alle de her bilag, så derfor så er det ret rart, at det er blevet godkendt om fredagen. Jamen, så er det fint at sætte et flueben her om fredagen. Jeg mener, det er klokken 6 eller 7 om morgenen, at den her mail den bliver genereret, og hvor der så simpelthen er link til alle de bilag, der så mangler at blive godkendt. Så det kan man sætte op herover. Det er ikke igen et krav, så ønsker man ikke sådan en opsamlingsmail blive udsendt overhovedet, jamen så lader man selvfølgelig være med at vælge noget herover. Men og man kan sagtens sætte flere flueben, så hvis man både vil have, at det bliver sendt mandag og fredag, så kan man bare gøre det. Og det er klart, at efterhånden som bilagene bliver godkendt, så vil de jo ikke være med i de her opfølgningsmails, og hvis ikke der er noget, og der mangler at blive godkendt, så bliver der heller ikke sendt en mail. Så jo bedre, at folk er til at godkende de her ting, der skal godkendes, jamen jo færre mails får de. Det var selve opsætningen af godkendelsen, så det er altså at lave selve den her SMTP-mailopsætning. Det er at definere ned på medarbejderne, hvilke mailadresser osv. der skal sendes til. Og så er det eventuelt at gå herind i firmakartoteket og definere, hvordan der eventuelt skal sendes, eller hvor tit der skal sendes de her reminder-mails med, hvad der mangler at blive godkendt. Så nu har vi sat selve godkendelsesprocessen op, og I kan se, at der var ikke særlig mange valgmuligheder. Altså der er ikke alt mulige beløbsbegrænsninger og alt muligt andet, vi kan sætte op, og det er fordi, det kan vi ikke i vores standard godkendelses-setup. Så der er ikke noget med, at fakturer over et eller andet beløb, de skal godkendes af den og den og sådan noget. Det har vi ikke mulighed for at definere. Så den del har vi ikke mulighed for at gøre noget med inde i systemet. Men nu har vi sat noget godkendelse op, så det næste vi så skal til at prøve at kigge på, det er jo så,
hvordan får man fysiske bilag ind i systemet. Så det vil sige, det vi før havde i en mappe, hvordan får vi det ind i regnskabet, sådan at vi kan få det knyttet på vores posteringer, som vi bogfører. Og lige for at vise det, der er der jo også forskellige måder at gøre det på, så der vil jeg også gennemgå de her forskellige valgmuligheder, der er, så I kan se, hvad varianter der er til det. Og der er ligesom 2 måder at håndtere de her bilag på. Nogle de tager udgangspunkt i selve bilaget, så det vil sige, at man beder medarbejdere og leverandører og alt muligt om at sende bilag ind, sådan at man har dem elektronisk. Og så bearbejder man dem ligesom at sige, at jeg bogfører bare de bilag, der er kommet ind i systemet, og så kan det være, at jeg stemmer banken af bagefter og tjekker, at jeg har fået bogført alt, jeg nu også har hævet på banken osv. Det er den ene måde at arbejde med de elektroniske eller fysiske bilag på. Den anden måde er jo, at man ligesom tager udgangspunkt i banken. Det vil sige, at man indlæser bankbevægelserne, og så knytter man så de her bilag på de her bankbevægelser. Uanset om man ønsker at bruge den ene eller den anden proces, fordi der er ikke noget af det, der er rigtigt eller forkert. Det skal man gøre, ligesom man selv synes, der er bedst. Men uanset hvad, så skal man have bilagene ind i systemet. Og det skal man, uanset om man ønsker at bruge den ene proces eller den anden. Og bilagene, når man sender dem ind i systemet, så havner de over i økonomimodulet inde på den liste her, der hedder fysisk bilag indbakke. Så inde i den liste her, der vil der havne nogle bilag. Og nu har jeg testet lidt på forhånd, så jeg prøver lige at se, om jeg ikke lige kan slette dem her, så de bare var tomme, fordi hos jer, hvis ikke I har brugt fysiske bilag før her, så vil den jo også være tom, når I går herind første gang. Og det man så skal tjekke på her, det er jo så, jamen, hvordan får vi så bilagene her ind? Altså hvis de skal havne på den her liste, hvordan gør jeg det? Og der er flere måder. Og en af måderne at få bilagene ind her på ind i den her liste her, det er ved, at hvert regnskab har en speciel mailadresse, man kan sende bilagene til. Så hvis vi lige hopper over i firmamodulet igen og går ind under firmaoplysninger, så vil I kunne se, at der herinde står en speciel mailadresse. Det er ikke en, jeg selv har tastet. Den stempler systemet helt automatisk, når man opretter regnskabet i Unikonta. Så alle regnskaber i Unikonta har sådan en speciel mailadresse. Og man skal ikke gøre noget for, at den kommer. Den står her bare. Så det vil sige, at hvis jeg har et bilag, som jeg gerne vil have ind i det her regnskab, så skal jeg altså bare sende den til den her mailadresse, eller det er i hvert fald en af mulighederne. Og når det så er sagt, nu kan I jo lige huske på, at den slutter på 996 her, fordi det kommer vi til at se en masse gange her. Og hvis jeg lige prøver at gå over og åbne en mail her. Jeg har på forhånd lavet nogle forskellige mails, der ligger klar. Så det jeg lige vil prøve at vise jer, det er selvfølgelig, hvordan sådan noget det kunne se ud. Og der er flere eksempler her. Jeg har for eksempel lavet en mail her. Det er en kvittering fra hotels.com. Når man får en regning fra dem, jamen så er det ikke ligesom en vedhæftet fil. Det er ligesom sådan et billede, der ligger nede i selve mailen. Og det er egentlig bare for at vise jer, at det kan vi også godt håndtere. Systemet kigger efter, om der er en vedhæftet pdf, og hvis der er det, så bruger den som bilag. Er der ikke en vedhæftning der, jamen så går den ned og ser på, hvad er der af billeder i selve mailteksten. Så i det her tilfælde, der er det en mail, som jeg som medarbejder, jeg har været på hotel, og skal sende ind til firmaet. Så jeg videresender den her mail, og det gør jeg jo til den her mailadresse. Og det jeg så har gjort, det er, at jeg har oprettet en kontaktperson med den her mailadresse. Og det er fordi, som medarbejder kan det jo være dødirriterende at skal huske den der scan og den der lange, sjove mailadresse. Så jeg har simpelthen bare oprettet en kontaktperson, som jeg kalder for bilag Gittes webinar, og det er fordi mit regnskab hedder Gittes webinar. Så derfor så kan jeg på den måde nemt lige finde den her mailadresse ved blot at skrive bilag, og så vil den komme op som en mulighed. Så hvis jeg prøver at taste her, så kan I se, at jeg har faktisk flere forskellige af de her scan-mailadresser. Det er fordi, jeg har flere forskellige regnskaber, jeg leger med. Så jeg har bare lavet forskellige kontaktpersoner. Så har I flere forskellige firmaer, I skal sende bilag ind til, så lav flere forskellige kontaktpersoner over i Outlook. Så er det lidt nemmere. Men vi kan prøve bare at trykke send til den her, for så lige om lidt at se, at den jo havner herinde i den her indbakke her. Jeg har et par forskellige eksempler, så jeg tager lige en mere frem her, fordi at jeg har også en mail liggende, hvor vi har fået en regning fra en leverandør,
Så hvis man forestiller sig, at nu har jeg fået en regning eller en faktura her på noget husleje, jamen det er kommet fra leverandøren til mig, og jeg har så bare trykket videresend og igen fået fat i den her mailadresse, men ellers gør jeg jo ikke andet end blot at vil sige send til det her. Og her har vi jo en vedhæftet pdf, kan I se, og det der også er lidt specielt, som I skal lægge mærke til her, det er, at der jo står det her oppe i emnet. Og grunden til, at det lige er vigtigt at lige lægge mærke til, det er nemlig fordi, at systemet vil prøve at afløfte informationer fra selve emnefeltet. Jeg har i forvejen en leverandør oprettet, altså en kreditor oprettet inde i kreditorkartoteket, der hedder GL Ejendomsselskab ApS. Så fordi jeg har en kreditor, der allerede hedder det, så vil systemet genkende den her kreditor, og så allerede definere for mig automatisk, at det skal nok bogføres på kreditorens konto. Og fordi der står faktura og et fakturanummer, så vil den også afløfte fakturanummeret. Men det kommer I til at se lige om lidt. Men nu har I hvert fald lige været opmærksom på, hvor det stod henne. Det stod simpelthen her i emnet på mailen. Så den trykker jeg også send til. Og jeg har endnu en mail liggende, og det er egentlig for at vise jer, at jeg kan jo sagtens have mails, hvor der er flere bilag i. Det kunne være, at jeg var en medarbejder, som havde været på forretningsrejse, og derfor både havde noget brobis og noget rejseomkostninger osv. Jamen, jeg kan selvfølgelig godt sende det i enkeltstående mails, men jeg kan også sagtens bare vedhæfte flere pdf'er her i samme mail. Så det er der ingen problemer i, så det prøver vi også at trykke send til her. Og jeg har også et andet eksempel her. Det er også en mail, jeg vil sende videre. Men det, man lige skal være opmærksom på her, det er, at her har jeg skrevet noget ned i mailteksten. Og det er fordi, at jeg på forhånd har lavet det, der hedder en signatur over i Outlook. Og der har jeg lavet en signatur her, der hedder bilag. Og når jeg henter den signatur, jamen, så kommer de her 4 linjer frem med dato, kreditor, faktura og beløb, hvor jeg så bare skal udfylde de her informationer her. Det er jo ikke noget, man skal gøre, men I vil se, at hvis man sidder og udfylder de her ting, jamen så gør det jo livet nemmere for den, der skal bogføre det, fordi så vil beløb og fakturanummer og kreditor og dato osv., det vil allerede være udfyldt inde i den her liste, hvor vi jo senere skal bogføre posterne fra. Så den mulighed er der også, og jeg har jo så tastet et kreditorkontonummer ind her, og det er fordi, at alle medarbejdere i mit lille testregnskab, de er oprettet som leverandører, og det vil sige, at når de har udlæg, så ryger det bare ind på deres kreditorkonto, og man betaler fra firmaet ud til medarbejderne, ligesom man betaler til alle andre kreditorer. Så man behøver ikke at sidde og skal finde ud af på lønnen, hvor meget skal der indeholdes eller tilbageholdes til udlæg eller betales ekstra eller noget andet. Så det er også en mulighed, at man ligesom sætter sådan nogle ekstra tekster på hernede. Og jeg skriver bare selve navnet på det felt, det ligesom skal havne i, og så et mellemrum, og så skriver jeg selve værdien. Så ikke noget særligt meget hokus pokus over det. Jeg trykker send også til den her. Og grunden til, at der ikke sker noget inde i min indbakke endnu, det er jo fordi, at jeg ikke trykker opdater, fordi det er jo først, når jeg trykker opdater, at systemet ligesom vil udveksle information med serveren. Så det er derfor, der ikke er sket noget endnu. Men inden jeg lige trykker opdater, så vil jeg nemlig lige vise jer en anden mulighed, der også er for at få bilag ind i systemet. Fordi udover at vi har den her mulighed for at sende det ind på mail, så kan vi også trække det ind. Vi kan trække det ind til selve indbakken her, men vi kan også trække den ind til det her lille ikon, vi har heroppe i toppen. Og til det formål, der har jeg så på forhånd en mail liggende, eller et dokument liggende her, hvor jeg har en folder her, hvor jeg har alle mulige forskellige bilag. Så der ligger alt muligt blandet i den her folder her på min PC. Jeg behøver ikke nødvendigvis, hvis jeg har fået en mail med et vedhæftet bilag i, så i stedet for at sige videresend, så kunne jeg sådan set også bare trække pdf'en eller billedet, eller hvad det nu var, direkte fra mailen over i Unikonta, i stedet for at bruge den her videresendelse. Jeg behøver ikke at gemme den ned på en PC-folder først, men det har jeg lige gjort i det her tilfælde her. Men hvis jeg for eksempel skulle have et af de her bilag ind, jamen så vil jeg blot tage et af bilagene og simpelthen holde musen nede, og så kan jeg for eksempel trække den op til det her lille ikon heroppe i toppen. Det kan være rigtig smart at gøre, hvis nu man ikke har indbakken åben.
Altså hvis jeg nu sidder og arbejder med at lave fakturer til kunder eller noget andet, og ikke lige har indbakken åben, men får et bilag, og så gerne lige vil have den ind i systemet, uden at skal lave en videresendelse. Det der sker, når jeg giver slip heroppe ved det her lille ikon, det er, at den viser mig en masse felter, hvor jeg har mulighed for at sige, jamen hvad er det her for noget? Altså jeg kan taste beløb, og jeg kan taste antal osv. Det er ikke et krav at gøre det, men jeg har muligheden for det. Og i det her tilfælde, der vil jeg prøve bare at sige gem til det, sådan I kan se, at jeg kan sagtens gøre det, uden at vi ligesom gør mere ved det. Og jeg kan lige prøve her i min indbakke her lige at sige opdatere, fordi så kan I også se, at vi lige får de andre bilag ind, som vi har mailet ind også. Men en anden mulighed, i stedet for bare at trække den op til det her lille ikon, fordi det kan jeg kun gøre med et bilag ad gangen. Og har jeg nu sådan en folder hernede på min PC, som jeg havde, hvor der jo er rigtig mange bilag, så kan det jo være rart, at jeg ligesom kan markere dem. Så jeg prøver lige at markere flere forskellige af de her poster her, og så sige, at dem vil jeg altså gerne have trukket over i systemet her. Jamen, så kan jeg blot markere dem her, og så kan jeg holde musen ned igen og trække over til indbakken. I kan se, at den ligesom skifter farve over bagved. Og hvis jeg så giver slip, og jeg lige siger gem og opdatere her, jamen så har jeg lige pludselig ekstra, og nu er der nogle gange, jeg lige skal ud og ind, for at den driller mig lidt en gang imellem. Men så må man lige gå ud og ind af indbakken her, fordi så kan I se, at nu ligger de der alle sammen. Det er først, når de ligesom får et entydigt ID. De har simpelthen sådan et nummer alle sammen, de bilag, der kommer ind her. Og det er først, når der står et nummer her, altså man har trykket gem, hvis man har trukket dem over, at de ligesom ligger gemt på serveren. Så allerede nu, hvor vi kan se, at de har det her ID, så er de faktisk gemt på serveren. De er jo ikke bogført endnu, eller koblet på nogle poster eller noget, men de er gemt i den her liste her. En anden mulighed for at få bilag ind i systemet, det er også, at vi har en app til telefonen. Så hvis I har lyst til at få bilag ind ved, at I for eksempel er ude at rejse, og man har en kvittering fra en butik eller et eller andet, jamen så kan man også downloade en af vores apps og bruge til det. Og vi har 2 apps. Vi har en, der hedder Unikonta Assistant, og vi har en, der hedder Unikonta Upload. Og den, der hedder Unikonta Upload, altså I henter de her apps, uanset hvilken en af dem det er, på samme måde som I henter alle mulige andre apps til jeres telefon. Så ind i App Store, hvis det er en iPhone, I bruger, og så simpelthen søge på Unikonta, og så vælge en af de her 2 apps her. Og den, der hedder Unikonta Upload, den kan kun bruges til at gemme bilag ind til den her indbakke. Det er det eneste funktion, der er i den app. Og den app kræver ikke andet end at brugeren er oprettet i medarbejderkartoteket. Og det har I jo allerede været over at gøre. Så det vil sige, for at en medarbejder kan bruge appen, så skal man have været herinde i medarbejderkartoteket og lige defineret, at man har en medarbejder herinde. Og grunden til, at man skal det, det er jo igen fordi, at når man så via appen tager et billede af en kvittering, for eksempel sender ind, så kan systemet ligesom stemple, jamen hvem er det, der har indsendt det her bilag, og i yderste konsekvens, jamen hvem er det så, hvis man har sat en godkend op, der så skal godkende de her bilag, der kommer ind på den her måde her. Så man har altså mulighed for at bruge den her app, uden at man har en bruger i app. Man skal have en medarbejder i medarbejderkartoteket, men man skal ikke nødvendigvis have en licens til den her bruger, der skal bruge den her app på telefonen. Så den kan alle medarbejdere altså få lov til at få, og selve appen er gratis, så ikke noget med, at den koster penge at hente eller noget. Den anden app, vi har, der hedder Unikonta Assistant, den er sådan en lidt større app, for den kan bruges til forskellige ting. Den kan bruges til tidsregistrering, den kan bruges til at få bilag ind i systemet, og den kan også bruges til at se projektinformationer og andre ting i systemet, kundeoplysninger osv. Og den app, der hedder Unikonta Assistant, den kræver en Unikonta-bruger. Så det vil sige, den kan man kun bruge, hvis man har et login til Unikonta. Så de medarbejdere, der skal bruge den app, de skal have et brugerlogin til systemet. Men begge app er gratis at downloade, så selve appen kan man godt hente, hvis man lige gerne vil se, hvordan den ser ud, og så bare vil prøve at tilgå den med sin egen bruger for eksempel. Men jeg vil ikke vise jer den her. Det er lidt sværere at vise den her app, når vi sidder her på PC'en, men der ligger
en vejledning på Unipedia, hvor man kan se lidt skærmdoms af, hvordan det ser ud osv. Men det er en meget, meget simpel app. Man trykker på et ikon, der ligner et lille kamera, så tager man et billede af sit bilag, og så kan man igen skrive navn og noget beskrivelse til det her bilag osv., og så kan man trykke overfør. Så det er en app, som alle kan finde ud af at bruge. Den er meget, meget simpel. Men uanset hvad, så vil sådan et bilag jo også havne herinde i indbakken, hvis det var, at vi brugte den her app her. Og det er klart, at fordelen ved at bruge appen, i stedet for at man ligesom videresender på mail, det er jo, at når man videresender på mail, så kan det godt lige tage lidt tid, inden bilaget kommer ind i systemet. Og det er jo selvfølgelig fordi, at det skal jo igennem jeres egen mailserver og vores mailserver, inden det ligesom havner i det rigtige regnskab. Hvor hvis man bruger vores app, altså den til telefonen, eller hvis man trækker bilagene over, jamen så er de der med det samme. Det er direkte på serveren, man gemmer informationen. Så det er en lidt hurtigere vej, hvis man synes, det andet går for langsomt. Men når alle bilagene så er inde her i systemet, jamen så er man ligesom klar til så at sige, jamen hvad skal der ske med de her bilag her? Fordi at de skal jo ligesom håndteres. Og lidt ligesom i gamle dage, eller det kan også være, det er sådan hos jer stadigvæk, at man har sådan en lille brevbakke på bogholderens skrivebord, hvor man smider de her bilag i, jamen der skal man egentlig sammenligne den lidt med den her indbakke. Så det vil sige, at bogholderen skal ligesom have tømt den her liste her, og når først vi ligesom har bogført tingene eller arkiveret dem, jamen så bliver listen tom. Så der bliver kun vist det på den her liste, der mangler at blive håndteret. Så det gør jo også, at den gerne skulle være forholdsvis nem og overskuelig at have med at gøre. Men det vi så har af muligheder for ligesom at bearbejde de her bilag med her, jamen det er jo, at vi kan gøre alle mulige forskellige ting her. Og jeg vil prøve at vise jer nogle af de her forskellige ting. Og tanken er jo også, at når man står her på sådan en liste her, så kan man trykke på vis heroppe på båndet, og så kan man jo få vist det bilag, der nu er sendt ind. Nu har jeg for eksempel sendt en huslejekontrakt ind. Jeg prøver lige at trække den lidt over i højre side her, fordi det jeg egentlig vil vise jer, det er, at hvis man har 2 skærme, så kunne man jo køre den her over på skærm nummer 2. Og det der er smart, det er, at i takt med at I så bare skifter linje herinde på listen, jamen så skifter bilagene sig ude på den anden del af skærmbilledet der. Så det vil sige, at det gør det altså lidt nemmere, og man ikke skal sådan sidde og åbne og lukke, men egentlig forestille jer, at det virker jo lidt ligesom hvis man sad med det i en mappe og sad og bladrede. Her er det bare på skærmen, det foregår i stedet for. Og så sidder man jo så og går de her bilag igennem og finder ud af, hvad skal der ske med de her bilag her. Og for eksempel sådan en huslejekontrakt her, jamen det er jo ikke nødvendigvis en, jeg ønsker at bogføre, men jeg ønsker jo heller ikke bare at slette den, som jo selvfølgelig også er en mulighed her. Jeg vil jo have gemt det her. Og havde den nu ligget på mit bord i sådan en lille brevlomme der, jamen så ville jeg måske have sat huller i den og sat den over i en mappe på mit kontor. Men det er jo det, jeg ligesom skal lade være med. Jeg skal ikke begynde at printe ting og gemme det i en mappe. Jeg skal gemme det elektronisk i stedet for. Og det kan jeg sagtens gøre, også selvom det ikke skal bogføres. Så jeg stiller mig her på den her huslejekontrakt, og så har jeg nemlig mulighed for at gå herop på båndet og sige, at jeg gerne vil have kopieret eller flyttet det her bilag væk fra den her indbakke. Og jeg har mulighed for at flytte den flere forskellige steder hen. Og i det her tilfælde, der vil jeg prøve her at flytte den her huslejekontrakt over på en kreditor. Så jeg går ind og siger flyt. Og grunden til, at jeg ikke siger kopiere, det er jo fordi, siger jeg kopiere, så får jeg den kopieret over til kreditoren, men det bliver ved med at ligge hernede i indbakken. Og så er jeg jo lige vidt. Så skal jeg jo stadigvæk finde ud af, hvad der så skal ske med den, der ligger tilbage. Så jeg vil selvfølgelig flytte den. Og jeg vil altså flytte den over til en kreditor. Og den kreditor, jeg vil flytte den til, hedder GL Ejendomsselskab. Og så siger jeg OK her. Og det der vil ske, det er, at så forsvinder det her bilag her, og så hopper den jo bare her til et andet bilag på listen. Så nu har jeg altså allerede håndteret det ene bilag. Og inden jeg lige viser jer, hvor den havnede henne, så viser jeg lige kort, at jeg også kan flytte den til en finanskonto. Så hvis for eksempel jeg har min leasingaftale her, som jeg også gerne vil arkivere, det er heller ikke noget, jeg lige vil bogføre, så kan jeg igen gå herop og sige kopiere og flyt.
og så sige, at det skal flyttes, og den her gang skal det så flyttes til en konto i kontoplanen, og jeg har simpelthen en konto i kontoplanen, der hedder leasing, og den vil jeg gerne flytte det til. Og så vil det bilag også forsvinde. Og det sted, de forsvinder hen, de her poster her, jeg arkiverer på den måde, jamen det er, at hvis jeg for eksempel går over i kreditormodulet, fordi den ene af bilagene arkiverede jeg jo på en kreditor, jamen hvis jeg så finder GL Ejendomsselskab her, så har jeg på båndet en knap, der hedder vedhæfte filer og dokument. Og her kan jeg så se de dokumenter, jeg har flyttet herover på kreditoren. Så her igen, der er ikke sket nogen bogføring. De ligger bare i den kreditors dokumentarkiv. Og jeg vil jo så også herover kunne sige vis og få vist den her huslejekontrakt igen, hvis jeg får brug for det. På tilsvarende vis vil jeg kunne gå over i økonomimodulet, i kontoplanen, og herover vil jeg jo kunne finde, nu kan vi lige midlertidigt lukke den her, så den ikke lige fylder det hele, simpelthen finde min leasingkonto her, som vi bogført noget eller flyttet noget over på. Her kan vi allerede se, at der er en klips der, men jeg vil også her kunne gå op i vedhæftede filer og dokument, og så se de dokumenter, der er koblet på her. Man kan sagtens koble flere dokumenter til samme konto. Så havde man nu 5 forskellige leasingaftaler, så kunne der jo bare ligge 5 poster herinde, og igen kan man gå herind og sige vis. Så det er altså en måde ligesom at slippe af med posterne på nede i den her indbakke. Det er altså, at jeg flytter den til andre steder i systemet og arkiverer den uden en egentlig bogføring. En anden mulighed, man har på de her bilag, det er, at man kan få ting til ligesom at blive koblet sammen. Så hvis man har nogle poster her, hvor man siger, jamen de hører sammen. Det kunne være, at den her tegning, jeg har her, jamen den hørte sammen med den regning, jeg har fået fra et andet firma for eksempel. Det kan være, at det her ejendomsselskabsregning her, de to her, de skulle høre sammen for eksempel. Hvis det er, at de skulle det, så vil jeg markere dem. Jeg gør det, jeg holder kontroltasten nede og lige klikker på de to, så I kan se, at begge linjer ligesom er en mørkere og grå end de andre. Og så kan jeg nemlig gå op her på båndet, hvor jeg har nogle PDF-værktøjer, og her kan jeg så sige sammenlæg 2 PDF'er. Og det der sker, det er, at den viser mig de 2 sider, og så siger den, jamen hvorfor en af siderne skal være forsiden. Jamen det skulle være den her højre sammenlæg, altså den her i højre side, der skulle være den første side. Og så kunne jeg så sige join til det. Og så spørger den, om jeg så vil slette det venstre bilag, og det vil jeg jo, for jeg skal jo ikke både have et bilag, der nu har 2 sider, og så også have den ene tegning, der er liggende for sig. Så jeg siger ja til at slette den ene, og så er tegningen væk. Og det der så sker, det er, at jeg er nede på det her bilag, hvor jeg nu kobler den på her, jamen der kan jeg trykke vis, og hernede vil jeg så kunne se, at den består af 2 sider, og når jeg bladrer, så kan vi nu se, at vi har den her tegning på. Har man fået samlet sådan nogle bilag her, hvor man så tænker, det var så ikke lige det rigtige, jeg fik lagt sammen her, det var en fejl, der skete, jamen så er der heller ikke nogen skade sket, fordi jeg kan også bruge de her PDF-værktøjer til at opdele igen. Så når jeg igen står hernede og har markeret den her post, så kan jeg gå herop og sige, at jeg vil gerne have opdelt den i flere PDF'er igen. Og så vil jeg kunne gå ind og sige hernede opdel, så jeg får en PDF per side. Og hvis jeg gør det, så spørger den, om den oprindelige post skal slettes, altså den med de 2 sider. Det skal den jo, for jeg skal have 2 nye. Og så kan I se, at nu har jeg 2 linjer liggende med samme informationer på, fordi at det jo var det samme bilag, jeg nu koblede ud i 2. Så det man jo så må gøre, hvis det er, at man synes, at den ene så har en forkert tekst, så kan vi se, det var den anden her, der var det, så kan jeg jo så rette teksten tilbage til tegning her, og så sige, at det har sådan set ikke noget med den her kreditor og det her fakturanummer at gøre, så kan jeg selvfølgelig bare flytte de her ting væk her. Når man får de her bilag ind, og på den måde så arkiverer dem og samler dem og lægger dem sammen, jamen så får man jo selvfølgelig listen gjort en lille smule mindre. Men der er jo så også nogle af de her bilag, der rent faktisk skal bogføres, og inden de skal bogføres, så kan det også være, at vi gerne vil have den godkendt. Og hvis man har nogle bilag, man gerne vil sende til godkendelse, jamen så skal det her felt, der hedder godkender 1,
eller det, der hedder godkender 2 var udfyldt. Systemet er sådan set ligeglad med, hvilken af de 2 felter I bruger, eller om I bruger dem begge 2. Igen, vi har ikke noget hierarki, så systemet har ikke noget med, at godkender 2 først kan godkende, når godkender 1 har gjort det. Nej, de kan godkende uafhængigt af hinanden, men vi kan altid se, om det er godkender 1, der har godkendt bilaget, eller det er godkender 2, eller det er dem begge 2. Fordi det kan man også godt sige, at man ikke ønsker at bogføre tingene, før der er 2 godkendelsesflueben. Men det er op til bogholderen selv at holde styr på, hvad man ønsker at bogføre. Og det skal jeg selvfølgelig nok vise jer, hvordan man kan holde styr på det. Men jeg vil selvfølgelig gerne prøve at sende nogle af de her bilag til godkendelse, så I kan se, hvordan sker det. Og hvis jeg nu for eksempel tager den her regning her fra noget, der hedder frugtkurven her, jamen så kunne jeg prøve at gå hen og sige, at jeg gerne lige vil sætte mig selv på som godkender, og det er jo bare for, at jeg så kan vise jer ude i min mail, hvordan det så ser ud. Når jeg udfylder en godkender her, og så trykker gem til listen her, så sender systemet automatisk den her mail afsted med godkendelse. Og hvis man sådan tænker, jamen har den nu også gjort det? Vi kan jo ligesom ikke se, der er sket noget. Og det kan man så faktisk godt. Fordi hvis man stiller sig på posten, så kan man gå op i den her knap, der hedder godkendelse, og så kan man gå ned på den liste, der hedder afventer godkendelse, og der kan vi se, om der ligger en linje herinde. Hvis der ligger en linje herinde, så er det fordi, at der er blevet afsendt en mail. Den er sendt den 10.1. kl. 9.42, og vi kan se, hvem er godkenderen, altså hvem er det, vi har sendt den til. Så hvis det er, at vedkommende kommer og siger efter noget tid, jamen jeg har ikke fået den her mail, jeg ved ikke, jeg skal godkende den her, så kan man også altid gå herop igen og så sige gensend e-mail. Og gør man det, trykker gensend, så spørger den, jamen hvem vil du så sende det til? Og nu havde vi jo 2, vi havde jo både JJ og GL. Og hvis det nu lige er mig selv, jeg vil gensende den til, så vælger jeg mig selv her og trykker afsend. Og hvis man så igen kigger inde på listen herinde med afventer godkendelse, så vil I kunne se begge linjer. Så vi kan simpelthen se, at vi har faktisk afsendt den de og de gange. Så vi har hele tiden en historik med, hvornår har vi sendt det til godkendelse. Og den, der så modtager den her mail, der nu skal godkendes, jamen der får man en mail, og den vil jeg lige prøve at gå over og finde til jer, sådan at I kan se, hvordan ser sådan en mail ud her. Og jeg skal lige finde en af dem her. Den var der, så den åbner jeg lige og trækker over, så I kan se den herover. Så jeg har for eksempel fået sådan en mail her til godkendelse. Frugtkurven står der. Og det, der er tanken her, det er jo, at jeg skal trykke på den her, der hedder godkend her. Så som medarbejder, der skal godkende, der ude i mailen, der trykker jeg på det lille billede, der er her i midten. Og hvis ikke man rigtig synes, der sker noget, så må man lige trykke på den her op og så sige, at vi skal altså lige have den vist i en webbrowser, hvis nu man har noget sikkerhed eller noget andet, der gør, at den ikke rigtig virker. Og jeg ved lige ikke, hvorfor det driller her ved mig lige nu. Det er typisk, når man har, den kom der, det er bare fordi det sker på min anden skærm her. Sådan, fordi det der sker, det er jo, at den åbner ligesom sådan et billede her, hvor jeg kan se det fysiske bilag. Så jeg kan se, at den består faktisk af 2 sider, men hvor det selvfølgelig bare her er den første side, der lige måske er relevant her. Jeg kan bladre ned og se beløb og så videre. Men det, der er det gode som godkender, det er, at jeg kan skrive et notat til bogholderen. Så jeg kan godt skrive, det var ikke den pris, vi havde aftalt. Og så kan jeg godt sige afvis. Jeg kan også sige, at den ser fin ud, og så sige godkend. Jeg kan også sige, at den skal bogføres på den og den konto og godkendt. Så jeg kan altså lave alle mulige forskellige notater til bogholderen ved at skrive dem her i notatfeltet. Og nu prøver jeg bare lige at skrive hej bogholder, så vi lige kan se, hvor det havner henne. Og I kan se, at vi kan godkende, og vi kan afvise, og vi kan sætte dem på vent. Jeg har selvfølgelig lige i det her tilfælde lyst til at godkende den, fordi vi jo så bagefter skal prøve at se, jamen, hvordan ser det ud, når den er godkendt, og hvordan kan vi nøjes med så kun at bogføre det, der er godkendt. Så jeg trykker på godkend her, og så kan jeg egentlig blot lukke det her billede igen. Og hvis man så som bogholder, det kan jo godt være, at man har haft lukket den her i mellemtiden, og man har arbejdet med alle mulige andre ting osv., og nu kommer man ind og ligesom skal arbejde videre med posterne. Jamen, når man så går ind i sin fysisk indbakke herinde, jamen, når man så lige siger opdater, hvis man stadigvæk er i listen, har man været ude og inde, så sker det automatisk.
Men så kan I jo se hernede, at der nu er sådan et flueben nede i godkendt 2. Og det er jo fordi, at medarbejder GL, det var jo mig, jeg har jo været ude og godkende det her bilag. Og vi kan se, at der ligger et lille notat her, så som bogholder kan jeg gå herhen, og så vil jeg kunne se det notat, der var skrevet derude i selve mailen. Det er den ene måde at godkende på. Det er altså ved, at man godkender via de her mails, man får med de her godkendelsesbilag i her. En anden mulighed, der er for at godkende, det er, at man kan logge ind som en anden bruger i systemet. Og jeg har lige på forhånd her logget ind her, så jeg er faktisk inde med en anden bruger, der hedder 05 kursustest, men logget ind i Unikonta i det samme regnskab. Og det jeg kan gøre, hvis nu jeg ikke ønsker at godkende bilag via mails, fordi at jeg allerede har en Unikonta-bruger og gerne bare vil gøre det inde i Unikonta, så kan jeg gøre det, at når jeg som den anden bruger her logger ind i Unikonta, så kan jeg gå herop i den lille mand heroppe i højre hjørne, og så sige godkend bilag herop. Fordi her vil jeg så se en liste med alle de bilag, der står til, at jeg skal godkende dem. Og det er jo temmelig mange, eftersom at den her medarbejder er koblet på den her, der hedder JJ, og det var den, der stod som automatisk godkender på alt, jeg indsendte. Så det vil sige, der er altså blevet lagt til godkendelse her helt automatisk til den medarbejder her, der hedder JJ. Og herinde kan jeg så gøre lidt det samme. I kan se, at jeg kan godkende, jeg kan afvise, jeg kan sige afvent. Jeg kan sende dem videre til en ny godkender, hvis jeg mener, at det ikke var mig, der skulle godkende det med en anden. Og jeg kan også godkende med et notat, og så simpelthen skrive et notat. Og herinde har jeg også mulighed for at få vist bilagene ved blot at trykke på vis-knappen. Så der er selvfølgelig ingen tvivl om, at hvis man skal godkende rigtig mange bilag hele tiden, så kan det her være en hurtigere måde, fordi vi bare kan skifte linjer og så sige godkend og skifte og hvad vi nu ellers vil. Det kan være hurtigere, end at skal sidde med forskellige mails og skal sidde og åbne på dem. Men hvis jeg nu prøver at godkende et par stykker, så kan I jo se, at i takt med, at de bliver godkendt, jamen så forsvinder de fra den her liste her. Så hvis jeg så lige lukker den her liste igen, og vi kan lige sige opdatere her, og så kan jeg lige minimere, så jeg igen kommer over i den anden Unikonta med min egen Unikonta-bruger her. Og så kan jeg jo lige prøve at trykke opdatere herover, fordi så skulle vi jo rigtig gerne se, at nu er der så nogle af de her bilag, der har fået et flueben her i den første godkender, fordi at JJ har været inde og godkendt de her bilag her. Så det er altså de to måder, vi har at godkende på. Det er enten via den her mailgodkendelse, eller ved hjælp af det her lille ikon heroppe med manden, hvor man kan gå ind og sige godkend bilag. Så begge dele er en mulighed her. En tredje mulighed, det er jo også, at hvis man så som bogholder sidder med et bilag og tænker, jamen det er så lille et bilag, altså beløbsmæssigt, så den vil jeg ikke sende til godkendelse. Hvis der så ikke var automatisk udfyldt en godkender herhenne, jamen så vil man jo bare lade de to godkenderfelter stå tomme, og så kan det være, at man siger, okay, bogholderen kan sig selv gå hen og bare sætte et flueben i her, at det er altså godkendt her. Og så ved man måske internt, at jamen, har der ikke stået en godkender, men der alligevel er et flueben, jamen så er det altså fordi, at det er bogholderen, der har godkendt det, fordi det er et lille bilag. Så den mulighed har vi altså også for at godkende, at den, der sidder og går bilagene igennem her, kan lave den her godkendelse her. Hvis der er poster, der ligger her på listen, som vi af en eller anden årsag ikke skulle have været ind i systemet. Nu for eksempel den tegning her, vi kiggede på før. Hvis den af en eller anden årsag er kommet herind, hvor vi tænker, at den skal jeg hverken gemme inde i systemet eller bogføre eller noget som helst, så kan jeg jo altid gå op og sige slet heroppe på båndet, og så få den væk. Og vi har også mulighed for at flytte bilagene til et andet regnskab i Unikonta. Så har I flere regnskaber og fået det ind i et forkert regnskab, så kan I også flytte det til et andet regnskab. Så det er også en mulighed der. En anden ting, som også kan være rigtig god at kende til af de muligheder, vi har herinde, det er jo, hvis man for eksempel får sådan et betalingsservice-bilag ind. Der er jo sikkert mange af jer, der får sådan nogle bilag, hvor der er ligesom hos jer, nok er ligesom hos mig her, at den simpelthen er flere regninger, der faktisk bliver hævet på samme betalingsoversigt. Og hvis man har det, jamen så ønsker man jo måske at have det her bilag inde flere gange, fordi den skal jo ligesom, jeg skal jo bogføre 5 forskellige bilag på det her ene side her. Jamen så kan jeg bruge den funktion heroppe i toppen, der hedder kopier.
Så jeg kan simpelthen kopiere den de antal gange, jeg vil. Nu skulle jeg selvfølgelig stå på den rigtige, når jeg gjorde dem. Det gjorde jeg måske også. Simpelthen lige få de her linjer ind, så jeg får 5 af de her betalingsservice liggende her. Og igen, I kan se lige nu er der nogle af dem, der ikke har et nummer. Så den her, nu fik jeg kopieret en forkert, fordi musen lige hoppede derop. Så jeg kan lige starte med at sige gem, så de alle sammen får et ID, og så kan jeg sige, at den ene, jeg lige fik kopieret igen her, jamen den skal bare væk. Det var forkert, at jeg fik den kopieret. Så vi kan altså også ligesom få et bilag til at ligge her flere gange, uden at vi skal ligesom indsende den x antal gange. Nu har man ligesom gået listen igennem, og alt det, der ligesom skulle gemmes eller arkiveres, og alt det, som ikke skal bogføres, det har vi ligesom fået væk fra listen. Nu er vi så klar til ligesom at kan bogføre nogle af de her ting her. Og måden man kan bogføre det på, det er, at man kan enten føre det op i en klade og bogføre det i en ganske almindelig bogføringsklade. Vi kan også knytte det til et indkøb. Og hvis man vil koble en post til et indkøb, altså man forestiller sig, at man har oprettet en indkøbsordre, bestilt nogle varer eller nogle ydelser ved en leverandør, og når så fakturaen kommer, så skal det jo være det her indkøb, der bliver bogført, og ikke bare op i en bogføringsklade, fordi så får vi jo aldrig lagt de her varer på lager osv. Jamen, der har man så mulighed for at sætte et felt ind her, der hedder indkøbsnummer. Og det her indkøbsnummerfelt, jamen der kan man trykke i, og så får man først mulighed for at taste et indkøbsnummer, hvis nu at man har fået fakturaen ind, uden at der ligger et indkøb oprettet. Det kan jo være, at vedkommende, der har bestilt de her varer, har gjort det via en webportal eller andet, hvor man ikke lige har fået det oprettet inde i Unikonta endnu. Jamen så må man taste et indkøbsnummer. Men man kan også trykke på drop-down-listen her, og så se, hvad ligger der af indkøb i forvejen. Der kan jeg så se, om det her det er noget af det, der skal kobles til. Og nu kan man se lige den her husleje, den har jeg ikke liggende som en købsfaktura herover. Men det har jeg med den her frugtkurven hernede. Så hvis jeg nu lige går ned på frugtkurven her, og går ned i indkøbsnummerfeltet her, så kunne jeg jo se, at der ligger et indkøb her til den, der hedder frugtleverandøren. Og hvis jeg så tænker, jamen har de noget med hinanden at gøre? Jamen har man været sød, dengang man har sendt bestillingen hos leverandøren og oplyse et indkøbsordrenummer, så kan man jo være så heldig, at det indkøbsordrenummer kan man se på den faktura, man modtager, og så kan man jo altså bare ud fra det taste nummer, så man behøver ikke at gå ned og vælge den, men kunne egentlig bare have tastet den i første omgang. Uanset om man taster eller vælger, så snart at man ligesom har koblet et indkøbsnummer på her, og man ligesom trykker gem her, jamen så vil der ske det, at når man så går over på det her indbakke, sådan her indkøbsordre, så vil man jo kunne bogføre den, ligesom det vil man jo sådan set også kunne uden, men når jeg bogfører den, så vil den fange det her bilag, der ligger over indbakken, og det vil forsvinde. Og det er jo ikke nødvendigvis sikkert, at hele bilaget, som vi havde over i fysisk indbakke, passer med det, vi har herover. Så hvis jeg nu lige går herover igen og lige trykker vis her, så kan vi se her, at den her faktura, den er på 817,5. Og vi kan se her, at det er for nogle forskellige frugt og nogle dadelkugler og noget levering. Nej, leveringen er faktisk ikke engang med her, men den er ligesom nævnt som en restting her. Så det jeg jo selvfølgelig skal sikre mig, det er, at over i min indkøbsordre her, og igen er det jo rigtig dejligt, hvis man har 2 skærme, når man arbejder med Unikonta, for så kunne jeg trække den her over til siden. Men herinde kan jeg jo så gå ind på mine indkøbslinjer og se, jamen er det også det, jeg har fået, og er det til de samme priser, som der stod her på fakturaen. Og der kan jeg jo så se, jamen det passer meget godt, at jeg har fået alle de her ting nu. Men vi kan jo se, at den her Unikonta kæmpe chokoladebar her, jamen den er i hvert fald ikke med på regningen. Jamen så kan jeg jo lige fjerne, at den vil jeg ikke fakturere lige nu, fordi den er altså ikke med på fakturaen. Og leveringen er sådan set heller ikke med rent beløbsmæssigt, så den skal jeg jo heller ikke have med. Så det er jo sådan set kun de her 3 øverste beløb her, som jeg skal have med på min faktura her. Og så kan jeg trykke gem. Og nu lukker jeg lige den her, sådan at den ikke generer os her i billedet. Og så siger jeg opret faktura, og så kan jeg jo så bogføre den her faktura her. Nu kan jeg ikke lige huske fakturanummer, nu taster jeg bare noget. Og vi siger bare bogfør til det her. Fordi det er jo klart, at når ikke hele ordren er faktureret, så vil det jo kun være resten, der nu ligger tilbage. Men hvis jeg går op og kigger,
op på den her kreditor her, som vi nu har bogført noget på, fordi vi jo fik lavet det her indkøbsfaktura her. Jamen hvis jeg går ned på den her frugtleverandør og kigger på posteringerne her, jamen så på den faktura, vi lige har bogført her 10.1., kigger jeg på mine posteringer på bilag, altså mine finanstransaktioner her, jamen så kan vi se, at vi har klipsen på her, og den klips, jamen det er jo det her bilag med vores frugt her, som nu er med. Så det er klart, at så snart jeg nu har bogført noget af det her indkøb, jamen så nede i min indbakke, så er det her bilag jo forsvundet. Så det vil sige, nu ligger den her regning fra frugtkurven her ikke længere. Og når jeg så igen får en regning fra frugtkurven på resten, jamen så vil jeg bare gøre det samme igen, altså henvise til det samme indkøbsnummer. I skal være opmærksom på, at hvis I har i lang tid om at få bogført jeres bilag herinde, I må ikke have flere købsfakturer liggende herinde i listen, som knyttes til det samme indkøbsnummer. Altså I er nødt til at gøre det en af gangen. Fordi hvis I udfylder for eksempel 2 linjer her med det samme indkøbsnummer, så ved systemet jo ikke, når I går over og bogfører en købsfaktura, hvorfor en af de 2 er det, den skal tage med. Altså hvorfor en vedrører den ene eller den anden. Så det skal man lige være opmærksom på. Et indkøbsnummer er gangen til hvert indkøb. Så man kunne godt gå op og sige indkøbsnummer 10, 11, 12 osv. Det vil ikke være noget problem. Men bare ikke på én gang, når det er det samme indkøb, I har med at gøre her. Godt. En anden ting, som vi jo selvfølgelig kan gøre, det er jo at overføre det til en klade for at få det bogført. Og hvis vi har poster her, som vi gerne vil bogføre, nu kunne vi jo prøve at sige, at de her poster, der ligger her, som er godkendte, jamen dem vil vi gerne have over og have bogført. Jamen så gør jeg det, at jeg står her på listen og siger overfør til klade. Og så vælger jeg her, jamen hvorfor en klade er det, jeg vil føre det over til. Og jeg vil gerne smide det over i min dagligklade. Og så bliver jeg spurgt, om det beløb, der står her på listen, skal det opfattes som et debitbeløb eller et kreditbeløb. Og nu kan man sige, at jeg har ikke udfyldt særlig mange beløb endnu. Det kunne jeg godt have gjort. Så inden jeg førte det over i kladen, kunne jeg godt have siddet og åbnet bilagene på den anden skærm, og så sagt, jamen okay, det skal bogføres på den og den bogføringsdato, og med de og de ting. Og det vil jeg faktisk lige prøve at gøre, fordi det vil man normalt gøre. Så jeg siger bare lige annullere. Tænk, jeg var lige en tand for hurtigt der. Og så prøver jeg lige at sige vis igen, så I kan se her, at det man jo vil gøre, det er, at man sidder og kigger her, hvad for en dato er det. Og nu ved jeg godt, at jeg snyder lidt, men jeg siger, at det her det er 23 bilag her. Og vi lige går ned og siger, jamen, hvad var beløbet? Jamen det er 149,95, og igen, det er 100 gange nemmere, hvis man lige har en skærm ekstra, man kunne føre det over på. Fordi hernede, der kan jeg fortælle i udgiftskontofeltet, jamen hvorfor en konto skal det bogføres på? Jamen det skal måske på min telefonkonto det her. Og hvis jeg har en kreditor, hvis nu det er en medarbejder, der har lavet udlæg her, jamen så kunne jeg sige, at jeg skal selvfølgelig have det her over på kreditoren, fordi at jeg skylder jo medarbejderen de her penge her. Og I kan se, så snart vi vælger en kreditor, så foreslår den, jamen hvornår skal det så betales? Og over på min kreditor til medarbejderen, der har jeg netto kontant som betalingsbetingelse, så derfor foreslår den, jamen, at det står bare til at skulle betales hurtigst muligt, så altså egentlig med det samme. Og på den måde kunne jeg så skifte linjer her, og så igen sige, jamen hvad har jeg her? Jamen det er noget brobis. Jamen det skal bogføres 13.12.22, og det er et beløb igen, som vi lige skal ned og se, 387,60. Sådan, væk med den der, og den skal på for eksempel noget rejseudgifter her, og det er også på medarbejderen, så der går jeg også lige hen. Og der brugte jeg lige F5 til at kopiere fra feltet ovenover, fordi så er jeg fri for at sidde og taste hele det nummer igen her. Men sådan går jeg hele den her liste igennem med de forskellige ting, der skal bogføres her. Og jeg skulle lige se, om ikke jeg kunne være så heldig, at jeg havde noget, der ikke nødvendigvis var et udlæg til en medarbejder. Vi havde jo for eksempel alle de her betalingsservice ting her. Jamen lad os nu sige, at det her det er telefonregningen, den øverste her på 1049,5, som vi kan se vil blive hævet den 3. februar. Jamen 3. i anden, og så beløbet 1049,5.
og vi siger, at det skal ind på telefonkontoen her. Det kunne godt være, at vi også havde en kreditor, som vi vil have det ind på, og nu prøver jeg bare lige at vælge en af mine leverandører her, fordi jeg kan godt være, at jeg gerne vil have det ind på en kreditor, fordi hvis jeg nu fik et kontoudtog fra telefonselskabet, så ville jeg gerne kunne se, har jeg fået alle fakturer. Men jeg kan jo se her, fordi det er på betalingsservicebilaget, at det jo allerede bliver betalt. Altså, jeg skal jo ikke ind og lave en kreditorbetaling bagefter. Jamen, så kan jeg sådan set godt gå ind og sige en bankkonto her i betalingskontofeltet også. Og så kan jeg så sige, jamen, hvornår bliver det betalt? Og det kan sådan set godt være, at den 3. februar, det var min betalingsdato, og selve regningen, den faktisk er fra januar. Jamen, så kan jeg jo selvfølgelig rette den her dato og gå hen og sige, at betalingsdatoen, den er den 3. i anden i stedet for. Fordi det, der sker, når jeg udfylder 3 kontofelter her, det er, at jeg både får bogført en omkostning og en skyldig til kreditoren, men den laver en ekstra post, hvor den fører det væk fra kreditoren igen og ud af banken i det her tilfælde. Så jeg egentlig får betalt den med det samme, eller får den bogført som betalt, så systemet ikke tror, jeg skal til at overføre betaling for det her. Så den mulighed er der også. Nu prøver jeg lige ud fra de her poster, jeg har udfyldt her, så prøver jeg lige at sige, at det er kun dem, jeg lige har udfyldt her med konti og sådan noget, jeg gerne vil arbejde videre med. Så jeg snyder lige lidt med mine godkendelser her og siger, at jeg fjerner lige dem her, fordi det er altså lige var de andre her, jeg gerne lige vil lege videre med. Det vil man selvfølgelig normalt ikke gøre, sidde og fjerne de her godkendelser. Det man vil jo, sørge for, at det kun er det, der er godkendt, man vil føre videre. Så jeg trykker lige igennem her, efter jeg har udfyldt de her informationer, og så siger jeg overfør til klade. Og her der vælger jeg jo så, at det skulle være dagligkladen. Og ja, de beløb, der står herinde, det er debitbeløb, det er alt sammen omkostninger. Og vi vil have overført alle dem, der er godkendt. Her kan jeg vælge alle godkendte poster eller den aktuelle post. Men jeg vil lige have alle dem over, der var godkendt. Så dem fører jeg over her og siger OK. Og når jeg så kommer over i min klade, så kan vi se, at den jo har posterne med herover, og vi har de her clips her, så de altid sidder på her, og vi kan se dem som en del af bogføringen. Så i princippet, når jeg først har udfyldt informationerne nede i indbakken og ført dem herover, så er tanken jo egentlig blot, at jeg skal bogføre herover. Det er klart, havde jeg overført dem, før jeg indtastede informationerne, så ville jeg have været nødt til at taste dem herover. Og det bestemmer I egentlig selv, om I vil sidde og taste konto og dato og sådan noget ned i indbakken, eller I vil vente med at gøre det, til jeg kommer herop. Begge dele er mulige. Jeg trykker bogfør til kladen her, og det gør jeg egentlig blot for at vise jer. Nu har jeg fakturanummer, jeg mangler her. Det er selvfølgelig på de her kreditorposter her, så jeg taster lige et eller andet, så vi lige kan lege videre. Nu er det så lige med, om man rammer de rigtige tal her. Det er næsten lige før jeg gør det, tror jeg. Vi prøver igen. Sådan. Fordi det I vil kunne se, det er, at når vi så har bogført de her poster, og vi siger opdatere nede i indbakken, jamen så forsvinder de poster også. Så igen, jo mere vi arkiverer og bogfører, jamen jo mindre bliver den her liste, og så vil der jo selvfølgelig hele tiden komme nye poster ind her på den her liste her. Også, få dem håndteret videre rundt omkring i systemet. Og hvis det er, at man så har en post, der er bogført og som er godkendt, så den her stempling med, hvem der har godkendt den osv., jamen den vil ligge op på visningen af bilaget. Så nu de her er jo selvfølgelig ikke godkendt her, men hvis vi havde den godkendt, så vil der stå hernede, og det er så en af dem, hvor jeg har haft fjernet godkenderen, kan jeg se. Fordi den fortæller faktisk hernede, at det er Jens Jensen, og hvornår den var godkendt her. Så hvis I tænker på, jamen, hvem har godkendt sådan en post, så er det altså at kigge på den her. Og hvis I har sendt en bilag til godkendelse, men fører den op i kladen og bogfører den, eller over på et indkøb og bogfører den, før den er godkendt, så kan vedkommende, der har fået den her godkendelsesmail, stadigvæk godt godkende den. Så er det selvfølgelig først, når den er godkendt, at man ligesom kan se det inde på posten. Og alle bilagene, man har haft inde i indbakken, og som ligesom er blevet ekspederet, de havner nede i økonomi og rapporter og fysiske bilag i et arkiv. Så hernede vil man altid kunne finde alle de bilag, der har været igennem systemet. Og her kan man jo også altid følge op på, om de er godkendt eller ej. Så hvis man egentlig tænker, jamen vi har bogført det før det er godkendt, men vi vil egentlig godt lige være sikker på, at alt så er godkendt senere, jamen så kan man gå herned og ligesom kigge igennem her og se, jamen hvad er det egentlig, der er herinde.
af bilag, der er godkendt, og hvad for nogle er ikke godkendte. Og her kan man selvfølgelig også få dem vist hernede, ikke? Så vi kan se igen stemplet hernede i bunden. Godt.